Hej, og velkommen til den her lille samtale, som jeg skal have med vinderen af årets pressefoto, Sara Hartvigsen Junker. Mit navn er Lene Eklund Jørgensen, og jeg arbejder på Det Kongelige Bibliotek med undervisning. Normalt så vil jeg faktisk ikke sidde her i min lejlighed, men inde i den sorte diamant ved Det Kongelige Bibliotek. Men nu er situationen jo den, at ligesom jeres skole er lukket ned på grund af corona, så er Det Kongelige Bibliotek også lukket ned. Nogle af jer skulle måske have været ind i Den Sorte Diamant og have set udstillingen Årets Pressefoto, eller skal have et undervisningsforløb i udstillingen. Det kan I stadigvæk nå, men hvis ikke, så prøv at se med her, fordi i løbet af det næste stykke tid, der skal jeg snakke med Sara om, hvordan det er at være pressefotograf, om pressefotografiet som genre, og så skal vi selvfølgelig snakke om hendes vinderbilleder. Men inde på Det Kongelige Bibliotek, der har vi en kæmpe billedsamling. Vi har nogle af de allerældste fotografier, men vi er også meget interesserede i de allernyeste. Og blandt andet derfor, så viser vi hvert år udstillingen Årets Pressefoto. Udstillingen er resultatet af en konkurrence, og den har været afholdt siden 1974. Og det er Pressefotografforbundet, der laver den her konkurrence. Det betyder, at de danske pressefotografer kan indsende deres bedste billeder, og så kan de vinde forskellige kategorier. De kan fx vinde årets nyhedsbillede, de kan vinde årets sportsbillede, og så er der så den her vinderkategori, årets pressefoto. Og årets pressefoto, det er jo den kategori, som du har vundet, Sara. Tillykke med det. Tak. Så er du med her også? Ja. Ja, det er jo lidt sjovt, at vi skal sidde og snakke sammen på den her måde, fordi normalt så vi jo nok bare have inviteret dig ind på biblioteket, og så kunne vi have haft besøg af nogle elever samtidig, men nu prøver vi at tage det her. Men ikke det går også? Det tror jeg. Hvordan, Sara, da du sad jo derinde, prisuddelingen, den foregår jo inde på Den Sorte Diamant, og så sagde de dit navn. Hvordan var det pludselig at blive kaldt op på scenen og få den her pris? Jeg tror, at alle, der var der den dag og kunne se mig, de ville nok også bruge det her ord, som bare var sådan overvældende. Jeg var meget overvældet. Også fordi, at jeg muligvis ikke havde forstået reglerne rigtigt, fordi jeg havde vundet årets nyhedsbillede. Og så troede jeg faktisk ikke, at jeg kunne vinde igen med det samme billede. Så da Mette Frederiksen holder sin tale og skal til at uddele prisen til mig, så er der sådan ret mange hints i talen, der sådan godt kunne pege lidt på det, men jeg bliver ved med at sidde og tænke, nej, jamen det kan man jo ikke, og folk begynder at vende sig om og tage billeder af mig, og så det går faktisk ikke rigtig op for mig før enormt sent i den tale. Og derfor er jeg meget, meget overrasket, og hvis nogen har set billeder af mig fra det øjeblik, så ser jeg også meget, meget overrasket ud. Det var meget overraskende, men det kan jeg så også godt forstå, fordi du siger, du vandt jo også for årets nyhedsbillede, så du vandt faktisk to kategorier med samme billede. Ja. Det er jo ret enestående. Jeg tænker, Sara, bare fordi nu er det ikke sikkert, at alle lige ved, hvem du er, så jeg tænker, at jeg bare lige hurtigt vil stille dig nogle spørgsmål, bare sådan lidt hurtigt frem og tilbage, så vi lige ved, hvem du er. Er det helt okay med dig? Ja, det kan du tro. Okay. Men Sara, hvad er din profession? Hvad er dit arbejde? Jeg er fotojournalist studerende på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole. Ja. Og i den forbindelse er jeg så i praktik lige nu på Dagbladet Information, og har været der siden august sidste år. Ja, og hvor gammel er du? Jeg er 27. Mm. Hvor bor du? På Amager. Ja, hvornår vidste du egentlig, at du ville være fotograf? Det vidste jeg, fordi jeg læste statskundskab i halvandet år. Og det synes jeg var... noget af det var måske spændende, men jeg synes også, det var helt ekstremt kedeligt, det folk arbejdede med bagefter. Og det fyldte mere og mere for mig. Og så kunne jeg mærke, at der skulle ske noget andet. Jeg trængte til at lave noget, hvor jeg kunne komme til udtryk, og hvor at det betød noget, at jeg fandtes i verden på en eller anden måde.
hvor jeg havde meget en oplevelse af på statskundskab, at det var sådan set rimelig ligegyldigt, hvad jeg synes om noget. Jeg skulle ligesom kigge på, hvad nogle andre klogere mennesker end mig havde sagt, og så sammenligne det lidt, og så kørte det. Det var simpelthen ikke noget for mig, og jeg havde brug for at være kreativ. Og så gik jeg ind på Danmarks Medie- og Journalisthøjskoles hjemmeside, og så kiggede på uddannelse. Og så jeg, at man kunne altså studere fotojournalistik. Og så tænkte jeg, kan man studere fotojournalistik? For jeg har samlet på årets pressefotobørne i mange, mange år, og gerne ville arbejde på National Geographic, da jeg var barn, og har altid fotograferet. Jeg troede, det var noget, man sådan kunne læse, eller sådan kunne studere. Og jeg har måske været lidt sådan pligtopfyldende, så det der med at være autodidakt har måske ikke lige været sådan noget, jeg tænkte, jeg skulle være. Det skal jeg simpelthen. Så du havde måske ikke sådan, men du havde måske arbejdet eller interesseret dig fotografi, inden du startede med at læse så? Ja, meget. Altså, men altid på sådan et... jeg har altid fotograferet mine veninder og fotograferet alle i virkeligheden, og var fotograf i mit gymnasie, men det var ikke noget, jeg nogensinde tænkte over, at man godt kunne lave professionelt. Jeg tror, jeg var rigtig dygtig til at gå i skole, så det var ganske naturligt at starte på universitetet i stedet for. Altså, det var ligesom på en eller anden måde det, der var mest det, der lå i så skrev stjernerne eller hvad andet. Men det er jo dem, jeg er glad for, at jeg ikke blev ved med. du fandt den rigtige vej for dig. Ja, det gjorde jeg. Ja. Så jeg tænkte sådan lige på det her med, hvis vi lige skal snakke lidt nærmere omkring det her med pressefotografiet som genre, og det at være pressefotograf. Så nævnte jeg her i starten, at vi viser jo udstillingen Årets Pressefoto inde på Det Kongelige Bibliotek, og det gør vi hver eneste år. Du nævnte også, at du har mange af bøgerne tilbage fra tiden, fra tidligere udstillinger og fra tidligere vindere. Og vi får jo også rigtig mange besøgende ind i den her udstilling. Hvorfor tror du, at folk de finder pressefotografiet så fascinerende? Hvorfor kommer de og ser den her udstilling år efter år? Det er svært at svare på, hvorfor andre synes, det er fascinerende. Jeg tror, det jeg synes er fascinerende ved pressefotografi, det er, at det, ligesom, det er jo bare en måde at fortælle historier på. Det er jo ligesom at læse en god bog, eller se en film, eller mennesker er jo generelt interesseret i at høre historier. Og så er fotografi bare en fantastisk måde at formidle historier på. Og så synes jeg så, at dokumentarfotografi eller pressefotografi har det ekstra fede, at det er rigtige historier. Det er ikke opstillet, der er ikke noget... der er lavet om på, der er ikke noget, man har ændret, eller ej, der var lidt grimt, eller et eller andet. Nej, det er faktisk bare sådan, det så ud, og det handler om rigtige mennesker. Og det tror jeg egentlig, der er mange mennesker i verden, der er interesseret i at lære om andre mennesker, og høre om, og prøve at mærke, hvordan har andre mennesker det. Det tror jeg, ja, er det korte svar på det. Men så jeg kan sådan fornemme, at det du også meget er interesseret i, det er det her med den personlige historie og fortælle folks historie. Hvordan har du sådan nogle yndlingsbilleder, nogen du er specielt stolt af, du har taget? Ja, jeg har taget nogle med, som jeg lige kan vise her, hvis det virker. Nu skal jeg lige se. Er I med? Det ser sådan ud, ja. Godt. I december sidste år, der kom en af journalisterne på Information, der hedder Lærke Cramon, og spurgte mig, om jeg havde lyst til at lave et projekt om selvskade sammen med hende. Og det kom så egentlig af, at vi havde en workshop inde på avisen, hvor en gruppe selvskadede mennesker havde lært at skrive og skulle lave nogle forskellige indlæg og sådan noget til avisen. Og hun havde så spurgt nogle af dem, om vi måtte fortælle deres historie. Og det måtte vi gerne. Og så gik vi ligesom i gang med at interviewe dem. Så det var ligesom mig og Lærke, der havde det her samarbejde. Og Lærke er jo så den, der skriver artiklen, og den, der interviewer dem. Men det er rigtig vigtigt for mig at være med til interviewsene. Det er rigtig vigtigt for mig at være med fra starten af, når det er så personlige historier, og når det er
så nært til mennesket. Så har jeg brug for at høre, hvad er deres historie. Så har jeg ikke lyst til bare at møde op en dag og sige, nå, skal jeg lige fotografere dig herude. Så jeg var ligesom med til alle de her interviews. Og det jeg så finder ud af ret hurtigt, det er, at alle de her piger, som vi interviewer, de har det til fælles, at de er holdt op med at skade sig selv, men har så i forbindelse med at holde op med det, i forbindelse med terapi eller veninders råd eller et eller andet, fundet ud af, at det at gøre noget andet i stedet for, når tankerne bliver for meget, når hverdagen fylder eller et eller andet, at det hjælper dem helt vildt meget. Så der tænker jeg med det samme, at jeg gerne vil fotografere dem, når de gør det, de gør, for at få det bedre igen. Og det aftaler jeg så med dem. Og samtidig med det, så spørger jeg dem, om jeg må affotografere de ting, de har brugt til at skade sig selv med. Og det får jeg så lov til. Og det her var forsidebilledet på historien. Skal vi se. Og det kan jo være mange forskellige ting, man kan bruge til det. Ja, det er jo så en skalpel, der du havde. Først en barberblad, ikke? Og så en skalpel i stedet. Ja, det er det nemlig. Ja. Anna, som er her, hun tager ud og svømmer i svømmehallen, når hun har det dårligt. Og så fik vi heldigvis lov til at komme ind i svømmehallen og fotografere, selvom der selvfølgelig også var andre badende, så det måske ikke altid så fedt for dem, men de var enormt søde og lukkede os ind derude. Og i den her proces snakker jeg meget med Anna om, hvad jeg godt kunne tænke mig, og at jeg godt kunne tænke mig at portrættere dem stærkt og flot. Og så jeg har fotograferet dem på sådan et gammelt mellemformat kamera med 6x6 film i. Fordi det ligesom havde det udtryk, jeg godt kunne tænke mig. Inden jeg gik i gang med hele projektet, har jeg lavet sådan et kæmpestort moodboard inde på arbejde. Så det vil sige, at jeg havde hængt inspirationsbilleder op på en hel væg med alle de dygtige fotografer, som jeg ser op til, og som har lavet projekter, der måske minder lidt om. Og så taget inspiration i det. Rebecca her, hun klatrer i træer og løber ude i naturen. Det er jo nogle meget stærke billeder, hvor man også, altså man kunne jo næsten synes, altså at den hårde vinkel havde jo også været, at du havde taget billeder af deres ar, eller hvad det kunne være, men var det også et helt bestemt fravalg, at de billeder ikke eksisterer? De eksisterer faktisk. Ja. Jeg har dem, med nogle af dem. Det er heller ikke alle, der har ar, men jeg tog dem. Men det var ikke det, jeg var der for. Og jeg tog dem i situationer, hvor det alligevel var der. For eksempel med Anna i svømmehallen, så var vi jo afklædte, så der så jeg dem. Og Rebecca sad i sofaen med korte bukser på, så kunne jeg se dem. Men jeg forstår godt dit spørgsmål, og jeg tænkte rigtig meget over, hvorvidt de skulle være med de billeder, og valgte dem fra. Fordi jeg synes, især når det handler om nogle kvinder, som faktisk har lært at leve med de forskellige psykiske problemer, de har eller ikke har længere, så var det vigtigere for mig at vise, hvem de er, eller sådan. Det var vigtigere for mig at vise, at bare portrættere dem, og ikke reducere dem til et ar, eller kun vise den historie. Så vil jeg hellere tillægge objekterne den del, og så lade kvinderne ligesom være sig selv, og være stærke, og være mega seje. Hvor tæt kommer du på de her piger, når du skal lave den her historie? Nu har du så en journalist med til os at skrive, ja. Men føler du, at du sådan skal kende dem godt for at kunne tage de her billeder, eller kan du godt bare have en kort samtale med dem, og så vise de her portrætter? Jamen, jeg synes, jeg er nødt til at komme ret tæt på dem, faktisk. Altså, især når det handler om noget så følsomt som det her emne. Så jeg brugte ret meget tid på at snakke med dem. Altså, selvfølgelig sammen med Lærke første gang. Fordi det var hende, de havde haft en umiddelbar kontakt til. Og så fortæller jeg jo Lærke, at jeg har noget lidt større i støbeskeen. Og sådan, om det er okay, der går lidt mere tid. Om jeg kan bruge den tid på det. Og det synes hun bare var fedt.
Og så tog jeg kontakt til de her fire kvinder, og lader jo dem fortælle mig om det, de har oplevet, og snakker meget med dem om, hvad jeg har forestillet mig, og jeg tager tegninger med, jeg tog de dele af mit moodboard med, der var tænkt til hver af dem, tog jeg med derud, så jeg kunne vise dem, hvad jeg havde tænkt, fordi jeg gerne ville have, at de følte sådan et ejerskab over det, og at de følte, at de vidste præcis, hvad jeg havde i tankerne, så de ikke blev overrasket, når det kom ud, eller de tænkte, at det var ikke... Men jeg bruger, det kommer også an på kemi jo, altså der er jo nogen, som man så knytter sig meget til, eller knytter sig meget, som man lige mens man laver det der, egentlig har det ret sådan tæt med, synes jeg. Og så er der jo nogen, som, hvor man er mere på afstand, og sådan er det jo med alle mennesker. Men jeg synes, det er vigtigt, når man laver noget, der er personligt, at man tør give lidt af sig selv, og gå ind i det og lytte til dem og lade dem påvirke, hvordan det skal se ud til sidst også. Ja. Ja. Jeg ved, du har også taget et billede af en kvinde, som vi alle sammen kender, tidligere statsminister Helle Thorning-Schmidt. Ja. Vises det. Det er jo sådan lidt anderledes, som vi normalt ser hende. Det må man sige. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan gøre det igen. Det kan jeg godt. Ja. Jeg tog det her billede for noget tid siden. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvornår det var. Men ja, det var sådan en helt klassisk avisportrætopgave. Jeg havde 20-30 minutter. Og når det er en person som Helle Thorning, så har man 20-30 minutter. Så har man ikke mere end det. Så der skal man ikke spilde tiden. Og journalisten skulle mødes med hende på en café, og det er sjældent specielt godt at fotografere på caféer. Der kan sikkert godt findes nogle meget fotogene caféer, men det er. Så jeg ringede til Christianskirken på Christianshavn og spurgte, om jeg måtte komme op i deres kirke. Jeg skulle fotografere Helle Thorning, om jeg måtte komme der. Og det måtte jeg gerne. Så jeg kom faktisk en time før jeg skulle mødes med Helle Thorning Schmidt, og indrettede kirken de steder, jeg havde planlagt, jeg ville fotografere hende. Og det gør jeg rigtig meget, det der med at lægge planer. Det kunne man måske også høre før, i forhold til selskabsprojektet, at jeg lægger mange planer, så jeg ved, hvad jeg skal. Det hjælper mig rigtig meget i min proces. Så jeg havde sat det hele op og sådan noget. Og gik så ned og hentede hende ned på caféen, og så gik vi derop. Og da hun så kommer ind i kirken, så siger hun, ej, hvor er der smukt herinde. Og det var bare fedt, altså så var energien bare allerede god, og så ved man ligesom, så skal det nok gå godt, hvis hun også er begejstret for, hvordan lyset var derinde. Og jeg gjorde det selvfølgelig klart for hende, at det var ikke fordi, det skulle lige noget religiøst, men kirker har bare tit enormt flot lys ind i dem. Og så sad hun der, og så sagde hun, skal jeg tage min pelsjakke af? Og så tænkte jeg, nej, det skal du ikke, den er fantastisk. Og så sagde jeg, jamen, det kan selvfølgelig godt se fjollet ud at have jakke på indenfor. Det tror jeg ikke, det vil gøre her. Men det tænker jeg måske, du også skal vurdere. Og så sagde hun, nej, jeg skal ikke beholde den på. Og så satte hun sig der. Og så var det bare virkelig fint. Og så desværre, så blev det ikke, det er ikke blevet bragt endnu, det her billede. Og det kan selvfølgelig være, det bliver det på et tidspunkt. Men historien kunne ikke køre alligevel. Så desværre, det ligger i gemmerne til en anden god gang. Ja. Nu har vi i hvert fald set det her, ja. Og det er jo, det er jo helt fantastisk. Det er jo slet ikke sådan, man så hende, da hun var statsminister, vel? Det er en helt anden person, vi får lov at møde på det her billede. Ja, og det er jo, det tænker jeg, er ganske naturligt, at når man er statsminister, så er der nogle særlige regler for, hvordan man ligesom skal fremtone, eller sådan, og så tror jeg, nu er hun jo bare sig selv. Ja, du er der plads til lidt andet. Ja. Ja, vil du lige prøve at hoppe ud af skærmen igen, Sara? Ja, jeg gør mit bedste, men den er godt lidt sjov med det. Sådan der. Godt. Yes. Men jeg tænker, at vi skal næsten prøve at gå videre nu her. Nu har vi sådan lige set lidt om, hvad du har lavet tidligere. Du er jo inde på, at du også er stadigvæk studerende, så det er jo ikke, fordi du har den største
portefølje indtil videre af billeder. Nej. Men alligevel, selvom du bare er studerende, så har du jo så vundet det her årets pressefoto. Ja. Så skal vi ikke lige prøve at snakke lidt mere om det? Altså, billedet, det viser jo det, som vores nuværende statsminister Mette Frederiksen har kaldt et af de mørkeste kapitler i vores historie, nemlig sagen om Godhavnsdrengene. Og det er jo en sag om de her drenge, der i 1950'erne og 60'erne oplever grove fysiske, psykiske og seksuelle overgreb, og faktisk også bliver udsat for medicinske eksperimenter, mens de er på børnehjemmet Godhavn. Men du får jo så taget det her billede den dag, hvor statsministeren hun giver Godhavnsdrengene en officiel undskyldning. Altså hvor hun på vegne af hele Danmark siger undskyld for de forfærdelige ting, som de her drenge har været igennem. Skal vi ikke lige prøve at se nogle af de billeder, du har taget fra den dag, og også lige se vinderbilledet? Jo, det kan du tro. Jeg deler lige igen her. Skal jeg se. Det kan være sådan der. Jo. Jeg har taget, jeg viser de billeder, jeg har afleveret til avisen. Jeg har jo taget mange tusind billeder, men man afleverer jo ikke mange tusind billeder, så bliver det lidt et voldsomt arbejde for dem, der skal layoute det. Men jeg starter her. Det var jo en dag med et program, hvor det ligesom startede inde i det her rum, hvor de mænd, som dengang boede på Godhavn og de andre drengehjem, sad her, og så var der både politikere og pårørende til dem, og sådan noget, en hel blanding. Og der var så taler og sange, og et kor, som også sang. Og vi stod, vi kunne kun stå, altså fotograferne, der kunne kun stå sådan op foran i sådan en lille firkant afmærket med tape-agtig, for ikke at forstyrre for meget, tænker jeg. Men det var også, det kan jeg sådan set godt forstå, det var altså der var mange, der var enormt berørte af det, og især de her mænd, som har boet der, var meget berørt af det. Her er det lige efter det der arrangement indenfor er sket, og det regner. Men vi skal ned og have plantet et egetræ, tror jeg det er, foran Marienborg. Og selvom det regnede, så var det som om, at alle ligesom tænkte, ja, så må det regne. Altså, det skulle man ligesom der. Så folk samlede sig ligesom ud foran og begyndte at gå derned. Det er også koret her. Men og det er så det har jo så vildt billedet der. Ja. Men det er ligesom den serie, jeg har afleveret. Ja. Hvordan bragt I egentlig mere end det her vinderbillede? I bragt også nogle af de andre i avisen, eller hvordan var det? Ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Det kan jeg næsten ikke engang huske. Ja, det mener jeg, vi gjorde. Og så er der jo altid det, at på web har vi jo mange billeder. Så på web bragte vi de fleste af dem her. Og så er jeg faktisk en lille smule i tvivl om, hvilke der bliver bragt inde i papiravisen den dag. Det kan godt være, at jeg burde have styr på det. Det siger jo også lidt om, hvordan din proces foregår. Ikke? Du bliver sendt ud for at tage nogle billeder, og så bestemmer du ikke helt selv, hvad der bliver bragt, vel? Det er der nogle andre, der gør for dig, eller hvordan fungerer det? Nej, sådan oplever jeg det nu egentlig ikke. Altså, der sidder jo nogle helt vildt dygtige layouter inde på avisen, men vi arbejder ret tæt, så jeg føler, at vi har en ret, altså jeg har ret meget dialog med dem om, hvad jeg har tænkt, og nogle gange er man jo også nødt til at forklare et koncept, hvis man har taget noget, der sådan er en lille smule mærkeligt, og som skal sætte sammen på en bestemt måde. Så jo, det føler jeg egentlig, jeg har. Ofte kan jeg jo stole på, at de tager nogle ret gode valg, men jeg snakker meget med dem om, hvilke billeder jeg synes skal i, og nogle gange diskuterer vi det også længe, og er meget uenige, fordi de har en masse andre hensyn, sådan noget med, er der plads til rubrikkerne, er der plads til henvisninger, er der plads til reklamer, er der plads til alt det her, hvordan er vores generelle visuelle udtryk på forsiden, og sådan noget.
Så der kan man godt være uenig om, hvad der er den bedste løsning, men, men jeg føler mig aldrig sådan forbigået, eller sådan, at der er nogen, der har taget et valg hen over hovedet på mig. Nej. Okay. Men ja, det her det er jo så vinderbilledet, og det har jo fået enormt meget opmærksomhed, også fordi det er så, så stærkt, ikke? At man jo virkelig har ham her som mennesket, og Mette Frederiksen som staten med ryggen til, der så alligevel møder individet. Ja. Men hvordan vil du ikke lige prøve, og du viste mig sådan en fin serie af de billeder, du har taget sådan lige før det her billede og lige efter, så vi ligesom lige kan se, hvordan det egentlig endte med at blive det her billede. Ja, altså jeg har taget mine råfiler, som vi kalder det med, fra den dag, for ligesom at vise, hvad skete der i situationen. Inden jeg tog afsted fra redaktionen den dag, så sagde min meget, meget fantastiske chef, Side Nygaard, til mig, at jeg skulle huske, at hun var ikke specielt interesseret i politikerne. Hun ville gerne have, at jeg fotograferede de der mænd. Så det havde jeg sådan i baghovedet, og jeg havde kun været på avisen i 2 uger på det tidspunkt, så jeg var sådan rimelig nervøs, og prøvede, og jeg tænkte bare meget på det der med, at jeg skulle ikke have Mette, jeg skulle have mændene. Så det forklarer jo min lidt mærkelige placering. Hvis man skulle tænke over, hvor man måske normalt ville stille sig, så ville man nok have stillet sig på den anden side, så man kunne se Mette Frederiksen. Hun er jo trods alt statsministeren, og det er helt en kæmpe historisk begivenhed, at hun giver den her undskyldning i første omgang. Og det sjove er, at jeg kan se på Ritzau Scanpix inde på dem, at der er mange andre, der står den vej fra, så billedet findes også den vej fra, næsten. Altså sådan lidt skråt. Det er ret sjovt at se. Men hvad hedder det? Så jeg står ligesom her om bagved, og som I kan se på tidskoden, så går det egentlig ret hurtigt. Altså, der går ikke engang en minut fra det her ligesom starter til det billede, der har vundet, som er det, der er markeret med pink hernede i bunden. Men jeg står der, fordi jeg kan høre, at de har en samtale, som er personlig. Altså han fortæller hende om, hvordan det har været, og at han er meget rørt. Og det er ligesom sådan lidt sådan en mavefornemmelsesting, at jeg stod der, og så tænker jeg, det kan godt være, der sker et eller andet. Det er sådan, så jeg bliver lige stående og prøver at have lidt is i maven. Og så er det jo faktisk bare kun de der 3 sekunder, altså nærmest, 3 sekunder, 2 sekunder nede i bunden, hvor det billede så bliver taget der i midten. Og lige da jeg tager billederne, så føler jeg, at jeg står meget tæt på en meget personlig situation. Eller sådan, jeg føler, at jeg står meget, så det, at jeg får øjenkontakt med ham, er enormt rart, fordi så kan jeg ligesom se, at han har set mig, han ved, der er blevet taget et billede, og han er okay med det. Da han ligesom går derfra, så kigger han lige på mig og nikker, og så går han. Vi laver os, altså, det er måske lidt en kontakt, kan man sige. Det gør man jo ikke, men det er rart for mig på det tidspunkt, at jeg kan se, at han har set, at jeg er der. Og hvis jeg, må jeg fortælle en lille bihistorie? Ja, endelig. Fordi jeg vidste ikke, hvem han var. Og det har faktisk været sådan lidt, det har gået mig lidt på, at jeg ikke har vidst, hvem han var. Og så sker der det, at mandagen efter årets pressefoto er blevet afviklet der om fredagen, og jeg har vundet, så ringer de ned fra receptionen og siger, Sara, der står en mand, der gerne vil tale med dig. Han siger, han kender ham, der er på billedet. Og så går jeg ned i receptionen, og så står ham, der er på billedets ven, nede i receptionen, og vil bare høre, om han godt må få et billede, som han kan give til ham. Fordi han er glad for, han er glad for det. Men han har lagt mærke til, at han godt tænkte sig at eje et billede. Og så han kommer ligesom ind og får en kop kaffe, og vi snakker om det der, og jeg får så navnet på ham, og det er virkelig fint at høre, hvordan det har været for ham, fordi det er jo også, det hører også med til det, at han ligesom er på forsiden, og især i forbindelse med vores pressefoto, kommer rigtig meget rundt på sociale medier og alt det der. Og så nu har vi aftalt, at vi skal mødes og lige drikke en kop kaffe, lige når corona er overstået. Ja. Så det glæder jeg mig helt vildt meget til. Men tilbage. Men det var også en rigtig fin lille detalje at have med, ikke? At,
at du selv efter, modsat de piger, du har taget med selvskade, hvor du lærer dig at kende dem inden, så kan du også lige lære at kende ham her efter billedet, ikke? Jo, og det er jo den store forskel på at lave sådan nogle lange projekter, hvor man har tid til at lære folk at kende og snakke med dem, og så sådan noget nyhedsfotografi, som bare sker, mens det sker. Der er det ikke altid, man lige kan nå at komme hen til personen. Så det handler det rigtig meget om det der med sådan at få øjenkontakt, eller sådan lige mærke efter, om det er okay. Det gør det i hvert fald for mig. Det gør, at der er nogen, der ikke gør det på den måde, men det gør det for mig. Nå, og det her er så de tre billeder der. Og da jeg kommer hjem med dem, så ringer jeg til Side. Nygaard, hun kigger altid, eller det gjorde hun i hvert fald, og nu gør hun det også stadig, men mine billeder igennem, og vælger ud sammen med mig og sådan noget, så vi kan være sikre på, at det er det rigtige, der bliver valgt. Og jeg var ret meget i tvivl, om det skulle have været det her billede, vi skulle vælge, i stedet for det, vi valgte, som var det her. Så det er de der to, der er ved siden af hinanden. Jeg husker det som om, at jeg var i tvivl, om det var for meget, faktisk. Altså det her, om det var simpelthen for meget. Jeg tror, at det var det, jeg sagde til Side, at det er for meget. Altså fordi, at man har øjenkontakt med ham, tænker du? Eller? Jeg synes, at det faktisk var sådan voldsomt på en eller anden måde, at det var så meget ham, altså sådan. Og så kan jeg huske, at jeg var meget fokuseret på den hånd, der ligger på skulderen, og at hånden, der ligger her, synes jeg er så fin. Ja. Og sådan den klemmer lige, og jeg synes også, hans ansigtsudtryk her var enormt sådan, og de er meget tætte. Og her er han ved at løfte sig igen, hvis man kan sige det sådan, ikke? Ja, der er de på vej væk fra hinanden. Ja. Men jeg husker det som om, at Sigrid kaldte på sin mand, Emil Ryge, og sagde, Emil, hvad synes du? Og så stod de og diskuterede det lidt. Og så blev vi lidt enige om, at det måtte nok være det her, der var, altså at det var det billede, der skulle vælges. Ja. Ja, for det er jo sjovt at se, ikke? Altså, det er jo den samme situation, og alligevel er der, og det samme motiv, men alligevel er der meget forskel på de to billeder, ikke? Altså, ja. Enormt meget. Hvad det lige er, man udtrykker. Ja. Jeg tror, jeg synes, at det er godt, vi valgte det her, altså sådan på alle mulige måder, men det kan godt være svært, når man sidder i situationen og lige har taget dem og vurderer, om det er det ene eller det andet, der er bedst. Det kan det i hvert fald for mig, og det er jo der, det er helt guld værd, at jeg er i praktik, og derfor har sparringspartnere, der ligesom har kigget på meget mere fotografi, end jeg nogensinde har kigget på, og er dygtigere til hurtigere at se, hvad det er, der virker. Men hvordan, Sara, nu har vi jo nævnt det nogle gange, det her med, at du er jo stadigvæk i en læreproces som pressefotograf, fordi du stadigvæk er studerende og er i praktik. Hvordan, er det ikke helt særligt, at du så vinder årets pressefoto, altså den her største kategori inden for dit erhverv nærmest, i forhold til en, der måske har mange års erfaring? Eller har du en fordel ved at være sådan helt ny og uprøvet? Eller har et helt nyt blik på tingene, måske? Det er svært at svare på. Også fordi der er flere ting i det. Jeg er ikke den første studerende, der vinder. Og jeg ved ikke, om der har været flere, men jeg tror, Marie Hall, der vandt. Vandt hun ikke med Bonnie og var også studerende? Det tror jeg. Jo, det tror jeg. Altså ikke, men der er mange studerende, der generelt vinder altså priserne til det. Og det er der jo forskellige sådan, teorier om, hvorfor, og det er en lidt længere sådan, diskussion. Men man kan sige, at de studerende, især i praktikken, jo arbejder på samme måde som især de fastansatte fotografer, der har været i branchen i længere tid. Og så ved jeg sgu ikke rigtigt, om man sådan har et nyt blik. Det tror jeg helt klart, at nogen, der har, altså nogle af de andre, der har studerende, der har vundet i år, har jo måske lidt mere den der sådan lidt nyere fotografiske stil, som er meget oppe lige nu, og som jo også var en kæmpe diskussion sidste år, hvorvidt noget er kunst, eller hvorvidt det er rigtig pres på, alt det der. Jeg tror faktisk, det der har været min fordel i år i den her konkurrence, som det jo også er, det er jo en konkurrence,
det er, at det billede, jeg har vundet med, er i virkeligheden enormt klassisk. Altså, det er jo pressefotografi i sin kerne. Det er en nyhedshistorie, det er samfundshistorie, det er en statsminister. Det er bare digitalt lige på. Man forstår historien, når man ser det. Der er sgu ikke så meget pis, altså. Og jeg kan godt lide så meget pis. Altså, man kan sige, at min selvskadehistorie er et helt andet visuelt udtryk. Og på den måde, så tror jeg måske bare, at jeg lige har ramt noget, der passer godt i netop sådan en type konkurrence som her. Mere end at jeg nødvendigvis har en fordel som studerende. Jeg tænker ikke, at jeg nødvendigvis har det. Så skulle det jo være, at Sigrid stod derhjemme og sagde, lad lige være med det, og så at man lytter. ja. Det er også svært at sige på, hvad det lige er, der gør det, ikke? Men ja. Jeg tror, jeg synes, at altså, der er jo ofte enormt dygtige, gavede journalister, eller fotojournalister, der vinder den. Oftest også. Og jeg tror måske ikke, jeg tror ikke, man har en fordel ved at være ny. For at være helt ærlig. Hvis jeg så lige må stille dig sådan, nu er vi jo lidt i gang med de lidt sværere spørgsmål, som der jo heller ikke sådan er entydige svar på. Men ja, nu snakker vi om det der med, at du er studerende. Det er sådan lidt atypisk, at man så vinder. Men du er faktisk også kun den anden kvinde siden 1974, der vinder årets pressefoto, altså hovedkategorien. Der er jo andre kvinder, der også har vundet nogle af de andre kategorier. Ja. Men hvorfor tror du, der ikke er flere kvinder, der har vundet sådan selve hovedprisen? Det er også et virkelig, virkelig svært spørgsmål. For det første så tænker jeg, at det er en branche, hvor der de senere år er kommet flere kvinder, simpelthen. Altså, at det har været en enormt mandsdomineret branche i mange år. Og det er jo måske også lidt, fordi det er et fag, der godt kan være sådan lidt svært at forene med andre ting i ens liv. Det ved jeg ikke, om det er der måske nogen, der er uenig med mig i, men man arbejder rigtig meget og hele tiden og rejser meget og sådan noget. Og det tror jeg ikke helt, jeg overgår sådan en stor kønsting debat, men jeg tror, at der er flere mænd, der er tilbøjelige til eller i hvert fald har været mere tilbøjelige til at sige, ja, jeg vil gerne arbejde hele tiden, jeg vil gerne rejse hele tiden, og så ser jeg mine børn, når jeg ser dem. Jeg tror, der er flere kvinder i branchen nu, og derfor er der også nogle af os, der begynder at vinde, og så håber jeg også bare, at det bliver mere og mere. Men jeg ved faktisk ikke, hvordan det er, hvis man kigger over sådan hele feltet af priser, altså om det ikke også er ved at udligne sig endnu mere der, faktisk, altså tænker jeg. Ja, det kan godt. Det er jo sådan noget, vi kan håbe på, kommer ikke, at som du siger, når der kommer flere og flere kvinder i faget, så kan det også være, at man får en mere jævn fordeling, og hvor det slet ikke bliver nødvendigt egentlig at snakke om køn, når man snakker om pressefotografiet. Ja, præcis. Jeg ved heller ikke, om jeg nødvendigvis synes, man kan se, om det er mænd eller kvinder, der har fotograferet. Og det synes jeg egentlig også er ret fedt ved det her fag, at det er meget personer, der fotograferer mere end det deres køn, synes jeg. Oftest i hvert fald, ja. Ja. Hvordan, Sara? Du er jo faktisk også på arbejde i de her dage. Nu snakker vi lidt kort om det, at grunden til, at vi jo også snakker sammen på den her måde, det er fordi, vi ikke kan sidde ved siden af hinanden på grund af coronakrisen. Men du er jo faktisk på arbejde og dokumenterer, hvordan hverdagen er for tiden i den her lidt specielle tid. Hvordan er det at være pressefotograf her under corona? Jeg synes, at det kræver lidt ekstra kreativitet. Også sådan, altså vi arbejder jo stadig. Godt nok under altså meget sådan ordentlige forhold, og det er meget noget med at høre. Altså det er pludselig nogle andre ting, man skal spørge sin kilder om. Altså, må jeg komme hjem til dig? Kan vi overhovedet mødes? Hvordan kan jeg fotografere dig, hvis vi ikke kan mødes? Er du okay med, at vi står så tæt på hinanden, eller så tæt på hinanden? Og der prøver vi jo bare at være så hensynsfulde, som vi kan over for dem, vi skal fotografere. Så jeg fotograferede en 83-årig mand for nylig, så det var så kun gennem en rude, for at være sikker på, at han ikke bliver smittet af mig.
Men man bliver nødt til at tænke en lille smule ud af boksen, og så har det jo været ret specielt. Jeg har taget nogle billeder med fra et lidt større projekt, vi ligesom lavede i den første uge af det her, som mig og Sigrid Nygaard og Anders Ryskjold Jensen, som også er ansat på avisen, lavede sammen. Og nu er det så kun lige mine billeder fra det projekt, som jeg kommer til at vise her. Men som handlede om alle de tomme steder, om alle de steder, som ikke, hvor der pludselig ikke er mennesker. Fordi, og det er i virkeligheden det mærkeligste ved at arbejde lige nu, det er, at vi plejer jo at fotografere mennesker klart mest. Altså, måske fotograferer vi genstanden en gang imellem, men det er sjældent, at vi tager ud et sted for at fotografere en tom dinos lejeland. Det tror jeg ikke, det har prøvet. Så det er nogle helt andre motiver, man pludselig har, og nogle helt andre sådan, vilkår at arbejde under. Og her der er så, som sagt, ude i Dinos Lejland, og den fødselsdag, der er dækket op til, den skulle være holdt sidste onsdag, men den blev ikke lige til noget. Og så er det vielsesalen på Aarhus Rådhus, hvor alle vielser er blevet aflyst. Og da jeg var der sidste lørdag, måske, tror jeg, lidt i tvivl, var det 60 vielser allerede, der var blevet aflyst. Og man kan kun blive videt, hvis man er døende, eller har andre sådan kritiske forhold til at skulle blive. Og så dronningens tale til befolkningen på Combardo-Expressen. Altså en næsten tom Combardo-Express, der ligesom sejlede rundt der med dronningen. Her var jeg helt alene i metroen, hvor det var M3'eren, ikke? Så det må have været fra, kan det passe, Enghave Plads til Kongens Nytorv, var jeg helt alene. Altså, det er altså ret mange stop, og man kører forbi Københavns hovedbane i går og Kongens Nytorv, uden at komme nogen ind. Og så gik der lidt en djævel i mig, og så tænkte jeg sådan, ej, kan jeg vide, om man ikke bare kan løbe helt vildt hurtigt herinde? Og så lagde jeg mit kamera, og så løb jeg bare fra den ene ind til den anden herinde, for at se, hvad der skete. Og det kunne man. Og nu skal jeg prøve at se. Jo, og så fællessangen, selvfølgelig. Og Dinos Lejland igen her. Men det er jo sådan noget, hvor vi prøver at tænke på, hvordan kan vi fortælle det her? Og der er jo enormt mange andre aviser, der har lavet den samme historie. Altså tomme steder. Det tror jeg næsten, de alle sammen har. Og det vi så valgte inden ved os, det var, at vi tænkte, mængden af billeder er det, der kommer til at gøre, at det føles overvældende. Så vi sagde, at vi skal fotografere så mange steder som muligt, så mange steder i landet som muligt, virkelig gøre alt, hvad vi kan. Og så lavede vi sådan en meget lang webproduktion med helt vildt mange billeder. Du bliver bare ved med at scrolle igennem og igennem og igennem og igennem. Og du bliver virkelig sådan træt egentlig, og tænker, nu må det da også holde, men det holder jo ikke. Der er tomt, og det er lukket. Så det var sådan, på den måde var det ret dejligt at have et projekt at være i gang med sammen, alle tre, og som vi ligesom arbejdede på at prøve at illustrere den her sindssygt mærkelige situation, vi er i lige nu. Ja, men Sara, der er jo nok en del, der sidder derude og lytter med nu her, der måske sådan lidt går overveje om de også vil være pressefotografer, om de vil læse til fotojournalist. Har du et godt råd til dem, der går rundt med en pressefotograf i maven? Ja, det er altså lidt svært at give gode råd. Men jeg tror, at det bedste råd, jeg kan give, er bare at være nysgerrig. Og det lyder måske sådan lidt klichéagtigt, men det er helt vildt vigtigt. Altså, det er vigtigt, at man synes, at noget er spændende. Og så er det sådan set ligegyldigt, om det er skateboard, eller selvskade, eller... ja, det ved jeg ikke. Et eller andet. Altså sådan, det er næsten ligegyldigt, hvad du interesserer dig for. Man interesserer dig for noget, og være nysgerrig over for andre mennesker og deres livshistorie. Hvis nogen er anderledes fra dig, så tænk, nå, det var da spændende. Det vil jeg gerne høre om. Altså det der med at blive vant til, at folk har så mange historier i sig, og man ved jo ikke, hvad folk går med ind i, og det er ikke altid, man lige spørger. Og det tror jeg er klart det bedste, man gør. Bare være mega nysgerrig og interessere dig for et eller andet. Mennesker, noget. Det er et godt råd. Det er her medgivet videre. Men Sara,
Hartvigsen Junker. Tak fordi du var med her. Det var virkelig spændende at høre om dit arbejde. Tak, Line. Og så vil jeg bare sige til jer, der har set med, at I kan stadigvæk nå at se udstillingen, årets pressefoto og Saras vinderbillede inde på Den Sorte Diamant. Vi åbner efter planen igen efter påske.